Floor gang. Lukker nu. Hvis du ikke går med ud og sutter min pik, så fucking ødelægger jeg din karriere. Det synes jeg ikke, man kan være bekendt. Her ser vi optagelser fra i dag, hvor helikopter er i gang med at slukke en af de flere hundrede naturbrande, der lige nu raser i det sydøstlige Australien. Ja, sådan så det ifølge Irans stats-TV ud, da Iran i nat sendte mindst 12 missiler afsted mod vestlige militærbaser i hævn for drabet på den iranske general Soleimani i sidste uge. WHO har indkaldt til hastemøde i morgen for at drøfte, om den kinesiske såkaldte coronavirus udgør en international sundhedskrise. Den første smittede med ny coronavirus her i Danmark. Det jeg vil sige i aften, det kommer til at få store konsekvenser. Alle indendørs kulturinstitutioner lukker nu. Alle offentlige ansatte, elever og studerende sendes hjem nu. Og det er vores klare overbevisning, at vi hellere skal handle i dag. Vi hørte jo helt, at de skulle lukke den der her til morgen til kl. 12, så vi skulle stå hernede og hente noget sodavand og noget øl, og så vi har fyldt op. Helt nyt tal viser, at luften er blevet meget mere ren i storbyerne landet over. Jeg tænker, lad os vende den her 14-dages lockdown til noget fedt, og lad os sammen lave nogle fede surdejsting. Sex er godt. Sex er sundt. Sundhedsstyrelsen går ind for sex. Godmorgen. Godmorgen. Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen til Morgensang. Man kan stadig se grupper i alle aldre, som opholder sig for tæt sammen. Det synes jeg ikke, man kan være bekendt. Det er tankeløst, og det er først og fremmest hensynsløst. Fornævnenes ordbog er i dag nemlig blevet opdateret med ord som forsamlingsforbud, smittekæde, afspritning, superspreder, superspreder-event, hovedpind, flokimmunitet og flokimmunitet, for bare at nævne par stykker. Det europæiske fodboldforbund UEFA har nemlig på grund af coronaviruset udskudt EM-slutrunden til sommer i et år. Jeg håber og regner med, at OL finder sted i 2021. Dansk økonomi er skrumpet historisk meget under coronakrisen. Det største fald i et enkelt kvartal nogensinde. Oh my god. I am never gonna financially recover from this. What do you think about Mixer being shut down? Floor gang! Floor gang! Flip, flap, flubber, duber, blop, flubber, duber, beep, og flop. Flip, flap. Uger med uvished er afløst af fest og farver. Jeg glæder mig bare til at komme ud og køre og drikke nogle breezers. Sådan, Søren! Fremragende kørt af Søren Krav Andersen. For præcis 100 år siden blev Sønderjylland igen dansk. At blive kaldt nære, til sågar at få bundet bananer i snore og kastet efter mig i klassen. Og så kom så lille abekat. En kæmpe eksplosion har skabt voldsomme ødelæggelser i Libanons hovedstad, Beirut. Min bedstemor Nina er revolutionens fanebærer, og for mange et ikon på den fredelige, folkelige opstand i Hviderusland. Så kommer der den her store tv-kanon op, tager fat i min arm og siger: hvis du ikke går med ud og sutter min pik, så fucking ødelægger jeg din karriere. Så ødelægger jeg dig. Frank Jensen stopper, efter en del kvinder den seneste tid har fortalt, at han har rørt ved dem på måder, de ikke vil have. Fordi det var mig, hvis hun fjernede for næsten et år 10 siden fra sit lov. Skal man skrive noget ned, eller skal man sige, er det okay, vi kysser nu? Vi laver en samtykkebaseret voldtægtsbestemmelse. Det vil sige, det er voldtægt, hvis man ikke er enig om det. Den 27-årige fodboldspiller skiftede i dag klubtrøje for et historisk beløb. Så det gør mig stolt, at man begynder at snakke om transfers i kvindefodbolden. Selve anholdelsen af Peter Madsen gik lynhurtigt. Og så tager man på og sætter den på ørerne. Og det er klart, det ser elegant ud, når jeg gør det, fordi jeg har 20 års erfaring. Og det er godt klar over, at andre ikke har. Det føles da fuldstændig som at være med i en eller anden film, hvor man tænker, at
Det er da en skør verden, altså. And when a president doesn't wear a mask, people say, well, it mustn't be that important. Trump-paret har nemlig påbegyndt deres karantæne, efter at de er blevet testet positiv med covid-19. We did it, Joe. You're gonna be the next president of the United States. Virus er muteret i mink, så kan vi risikere, at effekten af en kommende vaccine bliver svækket eller i værste fald udebliver. Alle mink skal slås ned hurtigst muligt. Der er ikke ret mange af os, der kommer til at kunne holde en jul præcis som vi plejer. Jeg håber, jeg glæder mig til, at vi får vaccine leveret til Danmark før jul. Vaccinen, den er på vej.